Så mangler jeg bare at finde med en fjernbetjening. Er vi klar? 3, 2, 1, kør! Jamen, jeg kan ikke, jeg er lige på cut off. Sådan en. Den kører på de sidste 20. Så tæller jeg 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go! Nej! Det er en træk minut! Så tak til alle sammen, hvor er med dem!